Hej hej, mit navn er Brian, du er landet på den danske brumbasse, min kanal, velkommen til. I dag har jeg tænkt mig at tage jer med fra start til slut på, hvordan jeg laver min optagelse. Det vil sige så inklusive det med at sætte værelset op herinde. Altså simpelthen, før jeg overhovedet starter en optagelse. Helt from scratch, som man siger på engelsk. Helt fra bunden. Yep. Det er sådan set det, jeg planer om at tage med ud i dag. Så må vi se, om I synes, det er interessant, eller om det ej er interessant. Men jeg tænker, det kunne da være en god idé for nogen at vide, hvor meget der egentlig ligger bag sådan noget her. Det er jo ikke bare at gribe til kamera og så gøre, som jeg gør lige nu. Op i en ganske almindelig loftlampe, og så stå her bla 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 bla. Nej, for mit vedkommende, der ligger lige lidt mere arbejde bag ved det, okay? Så vi starter med at gå her i mit creative room, som jeg kalder det. Og nu har jeg sat min ISO på 800. For at I bare kan se noget, fordi der er rimelig mørkt omkring os. Det er aftentid. Og jeg tænker, jeg vil gerne gøre klar til en optagelse i morgen. Fordi jeg har noget information, jeg skal have videregivet. Givet. Men lige nu her, det kunne godt være, at jeg skulle have vist jer det. Det ved jeg ikke. Så I det? Så I overhovedet det? Det så I måske ikke engang. Lad os lige tage den. Vi fører lige herover til døråbningen, og så kigger vi lige ind i lokalet. Som I kan se det indenfor. Og så her in the corner, som man siger på engelsk. Hold op, han bruger mange engelske ord i dag, hva? Sådan show off. A player most! Men normalt så flytter jeg rundt på de lamper her, som står ud spredt i lokalet. Den der, den summer, den er træls af den brummer. Den der og den der. Og så har jeg noget på bordet også. Sådan. Så jeg tænker lidt, at jeg måske skulle tage og plante kamera herover et eller andet sted, som kunne stå og kigge ud over det hele. Og så mens jeg gør det, så simpelthen lige stå og optage det her. Det var da en mulighed. Jeg kan lige se, om jeg kan få noget lys på herfra. For det er jo meget mørkt, det her. Det var da en mulighed. Det var det da. Men igen, så tænker jeg måske også nej. Ah. Kan jeg sætte jer her? Se, den er skæv. Den er skæv. Det er også bare fordi, den der er ikke noget i. Og lige om lidt, så skal jeg skifte batteri alligevel. Så er det spørgsmål om jeg kan nå at lave noget. Fordi så laver jeg bare en scene, opsæt, anderledes, tingest noget, tænker jeg. Ja. Lad os prøve at se, hvad vi kan gøre ved. Vi vil lige starte med at gøre plads til os selv. Make room for myself. Yes, very good, Daniel Thorne. Yes, very good. Det valgte jeg ikke at gøre. Det er mit webcam, det kunne jeg sat op derovre med sådan en optagelse. Det havde jeg nemlig også tænkt på, om jeg skulle have gjort det. For at ligesom kunne få jer op fra et hjørne og kigge ned. Ja, ja. Fordi hvad sker der herovre? Altså jeg flyttede stativ, ikke? Jeg flyttede to stativer. Flyttede lidt på min lampe. Den lampe, den lader blive stående. Og så rydder vi op her på bordet. Så jeg kan lige flytte den lampe til, så jeg kan se, at jeg rydder op her på bordet. Fordi vi skal sådan set have det her område ryddet. Men jeg skal også bruge den her PC til at overføre nogle filer med, så den skal heller ikke for langt væk. Det kan godt være, det er helt forkert, jeg griber det andet i dag. Fordi jeg har lige nogle små ting, jeg skal ordne. Så jeg kan gå i gang. Det er det altid med mig. Det er altid fjolle. Det er vel en slags højde også. Så kan jeg måske bedre bevæge omkring, eller sådan noget, det ved jeg ikke. Men hvis vi nu sætter jeg der, så kommer I herover side. Nå, nej, det gør jeg så ikke helt. Sådan, og klik. Og så drejer jeg lige lidt rundt. Sådan der. Og så kigger jeg lige lidt ned. Der er ingen grund til at have så meget luft med. Sådan der. Det bliver så godt, tror jeg. Så piller jeg lige ned, den stander derovre. Der. Den stander piller jeg lige ned af, fordi nu skal jeg sådan set over på den der, sådan så jeg kan se, om jeg har noget lys og alt det her, om tingene er, som de skal være. Og så farer jeg lidt frem og tilbage og justerer lidt på mit lys og finder ud af, hvordan ligger det bedst og sådan noget. Når jeg så har gjort det, så er jeg sådan set klar til optagelse, så står skidtet sådan her til i morgen.
Men jeg skal også have kigget på noget information af det, som skal lægges op. Jeg skal have noget, at sige i min video. Og den her video her, den er sådan lidt speciel. Det er ikke ligesom jeg gør nu, for eksempel, hvor jeg bare kører det ud af, uden at have lavet et manuskript, eller et menus, eller manus, eller hvad delen folk nu kalder det. Så smart, så smart. Men vi skal have en anden linse på, også på et eller andet tidspunkt. Og så skal den så sidde her og kigge over på mig derovre. Fordi lige nu der er den alt for bred, den vinkel her, så det vil sige, at jeg får alt for meget loft med, og så skal jeg til at pege den ned og sådan noget. Så er det bare bedre at få en smallere linse på, som tager og får en bedre dybde og nogle andre ting og sager. Så det går vi lige, det kommer vi lige til. Men jeg skal have kigget på og fundet ud af, hvad skal vi have skrevet, og hvad skal vi sige. Så der tænker jeg faktisk, at jeg skal bruge noget papir. Selvfølgelig skal jeg bruge noget papir. Og jeg skal bruge en kuglepind. Kuglepind, det har vi der. Godt. Jeg finder lige de andre ting, jeg kommer til at mangle. Sådan, jeg fjerner lige alt det gule fra sættet. Og så skruer vi lige squeeze med på den ISO der. Det er halvering af ISO. Jeg kan godt se noget, og det er det, der går ud på. I skal jo sådan set ikke rigtig følge med i. Men det er fordi, jeg sammen med en kollega, eller faktisk så startede jeg selv den her idé, og så havde jeg brug for nogle info, nogle indspark og noget. Og deriblandt noget navn. Jeg har brug for et navn til det her, til den her gruppe, jeg tænkte mig, det kunne være mega fedt at lave. Så lavede jeg lige den der gruppe der. Og nu har jeg så fået at vide af utrolig mange kollegaer, at det var en super god idé, det var en fantastisk idé, så godt fundet på, fantastisk dejligt, godt initiativ, dobbelt op. Nu er det så bare sådan, gruppen er lavet, så skal vi bare finde ud af, hvad skal den så bruges til? Og der har jeg nogle idéer, nogle forslag. Vi kan bare lade den være, som den er, og så sige, det var det, men jeg kunne godt tænke mig, at den blev til noget andet eller til noget større. For eksempel et samlingspunkt. Noget, der gjorde, at folk mødes. Noget, der satte skub i ting. Men det er jo ikke sikkert, at folk har lyst til det. Så jeg vil starte med at lave en velkomst. Og så vil jeg starte med at fortælle folk sådan nogle ting, jeg sagde, at de nu eventuelt skulle, og noget og noget. Så det vil jeg sætte mig til at give mig, det må jeg så give mig et kast med, og lave nu. Og så får I den i timelapse også, og det bliver så godt. Og så tager vi og optager i morgen. Og derfor bliver I sat herovre i et andet sted, tænker jeg. Ikke i det kamera der, men den kamera finder sig til det formål. Så kan I se det derovre fra, og så skal vi ind og klippe og redigere den video til dem. Sådan så I kan se, hvad jeg går igennem, når jeg normalt laver en video. Altså lige med at holde styr på de to videoer, de skal holdes adskilt. Ja. Nå, men altså uanset hvad, at titel lige på det her. Ja, det gør jeg lige. Okay. Så får jeg lige et andet batteri. Altså, det er ikke fordi, jeg skifter fra almindelig batteri, når jeg skal flytte rundt på til strømbatteri. Så ved jeg, at I bliver alligevel stående, siddende stille, og det skal timelapse, fordi der er så kommet sådan en træls summen ind over den her, så det er sådan lidt øv. Men sådan er det, når man køber sådan noget, der er uoriginalt, og det er noget, det kan da godt være, at det er noget kine noget, jeg ved det ikke. Men uanset hvad, jeg har den, altså bruger jeg den lige. Sådan der, det var mit manus til i morgen, eller min manuskript, eller hvad vi nu kalder det, til i morgen. Og så skulle jeg gerne være køreklar. Skubber lige PC'en der lidt længere hen. Men prøv til at få det, så er det sådan grundprincippet her i opsættet. Så mangler vi stadigvæk noget redigering. Der piller ved nogle forskellige ting og sager, men jeg piller ikke ved farverne længere, fordi det synes jeg ligesom, jeg har ødelagt tilstrækkeligt. Så er der faktisk kun optagelsen tilbage i morgen. Yes. Super duper. Det gør vi. Det er en aftale. Jeg har rodet lidt med lyset. Og roer lidt med rytmeboksen. Sådan. Jeg har næsten klargjort det hele. Og så er der stadigvæk lige de der små detaljer der, som skal rettes til, når det er, at optagelserne så starter. Så som jeg skal have en fast strøm i den her, i stedet for at køre på batteri, så kan jeg tage så mange optagelser, jeg har lyst til. Jeg skal have klappet lyden sammen. Og så har jeg plantet et sted deroppe i mørket. lad os lige se, om vi kan komme op, og så får jeg på jer kage. Det der meget utydelige, det der. Har vi en lampe herinde? Vi har lamper, men de rettes ikke den vej. Nå, uanset hvad. Der sidder noget lys, eller der sidder noget svagt lys heroppe. Og det svage lys,
det er webcam. Og webcam, det kører på min PC herovre. Så vi står sådan set og ser ryggen på mig. Når jeg så sidder og kigger på jer, som så kommer til stedet derovre eller et sted i det der lys, så skulle det blive godt. Så vi skifter lige til den vinkel deroppe. Og så skifter jeg over til min 50mm. Og så skifter jeg at fyre noget lyd på. Og så skulle vi egentlig gerne være klar til en optagelse. Så det gør vi bare. Fej! Hernede der har jeg en kortlæser, og min kortlæser, der prøver jeg simpelthen min kort i. Mærkeligt nok. Der har jeg nogle forskellige korttyper. Nej, det har jeg altså ikke. Jo, det har jeg. Den går op, den er ikke forkert. Men vi har lavet en optagelse over på computeren derovre. Vi er i gang med at lave en optagelse på computeren derovre på nuværende tidspunkt. Den her, der er så nogle forskellige optagelser på. Men jeg skal sådan set kun bruge én optagelse derfra, ikke? Så den går ind og henter sammen med det lyd, der er her på. Og der har jeg sådan en lille mini SD-kort, der sidder her i. Så kan I lige se, hvis jeg trækker den her. Sådan ser den ud, og så er der sådan ser den ud. Så det er de to kort, vi skal have læst af og lagt over og gjort noget ved. Så er de jo overført, så kan vi ligesom komme videre i teksten. Så det næste, det er, jeg skal lige, for at jeg kan lave en skærmoptagelse, det ved jeg faktisk ikke engang, om jeg kan herovre. Kan jeg det? Filmet der, det er Windows G. Kan jeg faktisk godt. Så er jeg bare spændt på at se, om den lukker ned midtvejs, mens jeg sidder og laver noget. Det vil jeg være lidt ked af, jo. Eller også, så skal jeg flytte OBS, eller overføre OBS, fordi at den her computer her, den er ikke på nettet, simpelthen fordi jeg ikke ønsker, at der skal komme virus ind på. Jeg ønsker ikke, at der skal komme alverdens installationer. Det eneste, der skal køre her på, det er mit redigeringsprogram. Udelukkende mit redigeringsprogram. Og så har jeg den anden PC til at trække alt det der skiværk der, som jeg ikke giver at have, der skal herovre på. Så der ligger udelukkende redigeringsprogram. Skal vi reklamere lidt? Vi kan godt reklamere lidt. Det jeg bruger, det er DaVinci Resolve 16, tror jeg. 16, ja. Men OBS, jeg mener, den kræver bare lidt mindre at køre med, hvis den kører i baggrunden. Så jeg tror faktisk, det er en rigtig god idé. Og så hopper den heller ikke bare af og på, som vinden blæser. Det er sådan lidt nysgerrig efter. Det skal jeg lige have kigget ind i. Jeg tager lige en timebreaker for mig selv. Det er ingen grund til, at I sidder og kigger på. Jeg kigger eller fedter rundt med, og så lige så slukker den derovre, så kommer den herover. Så det vi tager lige og prøver noget. Hey dø! For nu. Hey dø for nye. Hyli. Nu skal det være slut. Fy for søren, jeg lugter ud af numsen. Du kan da godt fortælle dig. Du lugter ud af numsen. Gør det. Ja, det er godt. Nu skal vi lige titte op. Vi kan lige stoppe den optagelse. Kan vi ikke gøre det? Jo, det kan. Stop den optagelse. Stop lige den optagelse. Store som små buschauffører. Jeres kred... Hvad hedder det? Jeres opfinder for dette medie.
som jeg vil høre jer ad, om I er med på. Vi er fest. De her to... nok klapperi, nok fæsen husleje dog. Sådan vi gør noget? Yes, vi sådan. Det er ondt en flyt, vi gør noget dog. Kære buschauffør, kære kollegaer, må jeg have lov at præsentere opretteren af dette medie, chaufføren Brian! Hej hej! Jeg er Brian! Kære buschauffør, kære kollegaer, må jeg have lov at præsentere opretteren af dette medie, chaufføren Brian! Hej hej! Jeg er Brian! Også... Kære buschauffør, kære kollegaer, må jeg have lov at præsentere opretteren af dette medie, chaufføren Brian! Kære buschauffør, kære kollegaer, må jeg have lov at præsentere opretteren af dette medie, chaufføren Brian! Hej hej! Jeg er Brian! Kære buschauffør, kære kollegaer, må jeg have lov at præsentere opretteren af dette medie, chaufføren Brian! Hej hej! Jeg er Brian! Også... A.K.A. Kære buschauffør, kære kollegaer, må jeg have lov at præsentere opretteren af dette medie, chaufføren Brian! Hej hej! Jeg er Brian! Kære buschauffør, kære kollegaer, må jeg have lov at præsentere opretteren af dette medie, chaufføren Brian! Hej hej! Jeg er Brian! Jeg kan ikke se det derude, tror jeg. Nej, du er for lille. Prøv lige at hoppe en gang. Ja. Uanset hvad, jeg vil gerne lovbyde jer alle sammen, alle mine kollegaer, velkommen på det her, på den her Facebook-gruppe her, som jeg har navndøbt. Og jeg er super glad for den støtte, jeg har fået omkring det. Jeg er evigt taknemmelig for de kommentarer og den respons, der har været omkring det. Ifølge af... Super godt initiativ. Jeg synes også, det er et godt initiativ. Det er en måde, vi ligesom kan holde kontakt med hinanden på. Og det er en måde, hvor vi har muligheden for at blive rystet sammen på. For jeg har nogle ønsker og nogle tanker omkring det her sted, som jeg vil høre jer ad, om I er med på. Vi har jo normalt vores julefrokost, og vi har vores sommerfest. De her to kunne jeg godt tænke mig blive til flere arrangementer i løbet af et år. Og for at det skulle kunne lade sig gøre, så vil jeg høre... Via en meningsmåling, som jeg vil lave, når videoen her den er slut, ønsker du at betale til formålet? Jeg kravler lige over i lyset der. Helt op i lyset. Sådan der. Og så tror jeg lige, vi gør sådan der. Så får I mig lige ned fra ved siden af mikrofonen. Jeg gør det ikke. Bulk, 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 bulk. Normalt. Det her, det er bare for at fortælle jer, at normalt så har jeg jo et par ekstra vinkler, når jeg laver sådan et projekt som det her. Men normalt, når det er bare sådan hurtigt tale som den her, så er det ikke noget stort problem. Men det var bare for at illustrere eller vise, hvad det var, at jeg egentlig gennemgår ind i mit redigeringsprogram. Det er de der følgende steps, der som man lige har set nu her. Men når der er flere vinkler med indover, så bliver det et mere omfattende projekt. Et projekt, hvor du ligesom kan... Så bliver det et projekt, der bliver mere omfattende. Tror jeg bare, vi skal sige det. Fordi du har jo en video mere. Jeg har en vinkel på. Det var... Udover det kamera, jeg sidder med her,
Så har jeg en skærmoptagelse, jeg har et webcamoptagelse, og jeg har min stemme-lydoptagelse. Så på den måde, så går det hen og bliver mere omfattende. Så lige så er der flere, der skal klappe sammen og tjekkes op på, om de spiller og løber rigtigt og sådan noget. Men det var sådan set det, jeg gør, når jeg løber igennem sådan et her. Så roder det stadigvæk herinde, og der står PC'er fremme, og mikrofon og stander og alt sådan noget der. Det er stadigvæk. Ja, det er så bare kommet et nyt sted hen og stå. Og sådan er det for hver gang, der er en optagelse, og jeg tænker, vi prøver lige en ny vinkel. For det kunne jo være mega smart, hvis man bare havde det samme, men så tænker jeg også, så bliver det bare træls at se på. Så er der ikke noget nyt, der er ikke noget forandring. Der er ikke noget nyt, der er ikke noget forandring. Og det kunne jo godt, altså, det var ret nok at have noget fast, når man klikker ind. Ah, det er Brian, det har vi set før, det vil vi godt være for noget, det er fæ. Ja, jeg sagde fæ. Jeg er lidt optimist. Optimist omkring mig selv. Anyways, anyhows, tusind tak fordi du så med. Mit navn er Brian, og hold den flyvende. Hvad siger han? Er du der endnu?